Hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jeg er en hurtig lille en på midtbanen. Meget energi, kan løbe meget, sætte en mand hurtigt. Kampafgørende til godt drev med bolden. Det er mig, ja. Nu er Nati, 15 år, 8'er, Brøndby 17. Noah, velkommen i klubhuset. Tusind tak. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så jeg vil bare lige starte med sådan, nu har du spillet i Brøndby i et par måneder. Hvordan er du faldet til herude? Jeg synes, at det er nogle rigtig dejlige gutter, som jeg er kommet ind til. De har været fantastiske, og det har været dejligt at komme ind til. Vi plejer at starte de her interviews sådan tilbage, hvor det hele startede, så det gør vi også i dag. Ja. Kan du fortælle os lidt om, hvor du voksede op henne, og hvornår du startede med fodbold? Jeg voksede op ude i Værbroparken, ude i Bagsvær, hvor jeg også startede med at spille fodbold. Det er min første klub, Værbro Boldklub, hvor jeg startede, hvor jeg var 6 år. 6 år er jeg rimelig sikker på. Så ja, det var bare det. Og hvorfor startede du til fodbold? Var det alle vennerne, der også gjorde det, eller hvad? Ja, det er jo fodbold. Det har altid været fodbold for mig. Jeg spiller fodbold med min bror, siden jeg var helt lille, med hans venner, nogle af mine egne venner i skolen. Det har bare altid været fodbold, ja. Men hvor gammel bliver du så, før du begynder sådan at tage det mere alvorligt, fodbolden, og begynder at se, at det måske kunne være mere end bare hygge med vennerne? Jeg tror, når man finder ud af, at man bliver ældre og ældre, og folk har sagt til dig, at du er rigtig god, og hvis du tager det seriøst, så kan du sagtens blive til noget stort, så jeg tror bare, når man bliver ældre, så bliver det bare mere seriøst. Også når man kommer i sådan en stor klub som Brøndby for eksempel. Hvordan var det så at vokse op i Bagsvær og være Noah? Var du bare var du med en fodbold under armen altid, eller hvad? Ja, altid ude med en fodbold. En energisk dreng, glad, meget energi, frisk, det hele. Vi kender jo også din bror i dansk fodbold, fordi han gjorde det i hvert fald rigtig godt på U21-landet. Eller er han blevet for gammel nu egentlig til U21? Nej, jeg tror lige, han har sidste år til at spille med i hvert fald. Nå, okay. Hvis ikke et par år mere. Men han har i hvert fald gjort det rigtig godt på U21 og spiller i tysk fodbold. Kan du forklare lidt om hvad I har betydet for hinanden i opvæksten? Min bror, han har betydet meget for mig. Jeg har også været ude og spille fodbold med ham mange gange, træne med ham, ved at løbe med ham. Det er ham, som også hjælper mig med det meste også. Så ja, det er fedt at have en bror som ham. Hvor stor er aldersforskellen på jer? Jeg er 15, og han er 21. Så du kunne ikke helt spille med ham og vennerne, eller hvad? Ja, nogle gange der var de lidt for store, og så nogle gange blev jeg nødt til at bare gå, fordi jeg blev lidt sur over, fordi de var lidt for store til mig. Så nogle gange blev det lidt ærgerligt. Men har han også været dit forbillede, Noah? Ja, jeg har set op til ham masser af gange, når jeg har set ham spille. Jeg lægger mærke til, hvordan han spiller, og så prøver jeg at tage nogle gode ting med, som han laver. Men nu er I så to brødre, som er på den her vej til at blive professionelle fodboldspillere. Så hvad har jeres forældres rolle været i det her? Hvordan har de bakket jer op i det her? Altså, vores forældre, de har støttet os rigtig meget. I hvert fald, ja. Det har været fedt med deres støtte også. De elsker, de kan også selv rigtig godt lide fodbold, og jeg tror, de er rigtig glade på vores vej. Hvornår skifter du videre fra din første klub, og hvor rykker du hen, kan du huske det? Da jeg var 12 år, der skiftede jeg fra Værbro Boldklub til FC København. Og så ja, derfra der gik det rimelig stærkt. Så altså, var det FCK, der ligesom havde haft nogen ude og sige, ham der skal vi have ind til os? Eller? Ja, det var FCK, der havde henvendt sig til min anden bror. Jeg har to brødre, så de henvendte sig til en anden bror, så var det lidt der, at det startede. Og hvordan var det så? Jeg tænker, det var noget af et kulturskift at komme. Ja. Lige pludselig ind i et elite-miljø. Hvordan oplevede du det?
det var meget anderledes. Der var meget stor forskel. Men ja, det var også fedt at komme ind i der. Og hvordan passer det det her med at... Ja, jeg tænker, der var lige pludselig flere træninger og lidt mere seriøst, lidt flere sådan, regler og sådan noget. Ja, det var fedt, fordi jeg havde også sagt til mig selv masser af gange, at jeg skal begynde at tage det her meget mere seriøst, end hvad jeg gør. Og så når der kommer sådan et tilbud, så selvfølgelig, så sagde man, det er meget mere seriøst, end hvad man gør. Så hvad lærte du af din første tid derinde? I FCK, der lærte jeg rigtig meget. Det er også dem, de har udviklet mig rigtig meget, og det er jeg taknemmelig for, men så nu er det blevet som det er, så må det være som det er. Så er der et bestemt tidspunkt, hvor du ser sådan i FCK, du sagde det der med, at når man bliver ældre, så kan man godt se mere og mere, men er der et eller andet tidspunkt, hvor du kan se, okay, jeg har faktisk talentet til at gå hele vejen? Ja, det har jeg set. Det har jeg set også for mig selv. Når jeg kigger på mig selv på video, så har jeg også bare tænkt, det er nogle gode ting, jeg laver. Men også bare nogle ting, som skal forbedres selvfølgelig. Ikke? Kan du forklare lidt, har du altid, du spiller midtbanespiller nu, har du altid spillet midtbane? Nej, jeg har også spillet kant, og så her på det sidste, der er det ved midtbane. Spiller du kant i dine yngre år, eller hvad? Ja, da jeg kom til FCK, og hvad var det, U14, deromkring, der begyndte jeg at spille kant. Mm. Og så på U17, der begyndte jeg at komme ind på midten igen. Og hvorfor var det, at du skulle ind på midten igen? Var det trænerne? Eller? Det var mig selv, fordi jeg kunne se, at min største kompetence det var derinde på midten. 100%. Og med det baghoved, kan du så forklare os lidt om, hvilken type spiller er du? Altså, hvad er dine forcer i spillet? Jeg er en hurtig lille en på midtbanen. Meget, med meget energi, kan løbe meget. Sætte en mand hurtigt. Kampafgørende, det er mig, ja. Godt drevet med bolden. Hvem ser du op til? Og andre midtbanespillere, hvem lader du dig inspirere af? I hvert fald Paul Pogba fra Manchester United. Hvorfor? Hvad er det, hvad er det du godt kan lide ved hans spil? Hans driblinger, afleveringer, det synes jeg er rigtig, rigtig godt. Hvad med din bror? Han er jo lidt en anden type end Pogba, ikke? Ja, min bror ser også op til. Altså, det er 100%. Han kan lære dig at takle. Ja, det kan han. Nora, hvis vi så når til den her sommer, der skifter du så fra FCK, som du spiller så i FCK fra U12 til nu her U17. Ja. Du bliver anden års U17 nu. Vælger at skifte til Brøndby. Hvad var det, der skete den her sommer, siden du tænkte, at det var tid til at prøve noget nyt? Det var bare, jeg kunne bare mærke ind i mig selv, at det var en ny tid til at bare prøve noget nyt. Og så, når der kommer sådan et dejligt tilbud fra et af de største klubber, så takker man selvfølgelig ikke nej. Men der er jo nogle fans, som har tænkt sådan lidt, wow, okay, fordi du spillede jo en stor rolle på FCK's U17-mesterhold sidste år, så man skulle jo tænke, at det var... Altså. Ja, men ja, det var også et hårdt, men godt skift for mig. Men ja, sådan er det. Hvorfor blev det så Brøndby? Brøndbys plan for mig, det var helt fantastisk. Det var noget af det bedste for mig. Det var rigtig godt for mig, så... Det blev Brøndby også bare alt deres plan, det hele, det synes jeg virkede rigtig godt. Skolen, jeg synes, det var rigtig godt. Var der andre klubber inde i billedet? Ja, jeg havde nogle andre muligheder, men Brøndby, det var det bedste for mig. Var det kun danske muligheder, eller var der også noget i udlandet? Jeg havde også set et par udlandske muligheder, men ja, som det var lidt bob-op, men Brøndby var det bedste for mig. Hvad gjorde du der overvejelser i forhold til at skifte fra FCK til Brøndby? Selvom du er ung, og jeg ved godt, at det ikke er lige så profileret, men det, altså, I spiller også derbys og sådan noget. Okay. Ikke? Så hvad gjorde du der overvejelser omkring lige at lave det skifte? Altså, der var rigtig mange ting, vi skiftede, men i hvert fald for mig og min familie, det noget, de gik op i, det var, hvordan skolen var, hvordan det hakket sammen. Og her i Brøndby, det virkede rigtig godt. Så ja, det var i hvert fald en af tingene. Mm. Og så også bare, hvordan deres hold var. Jeg kender jo allerede nogle af spillerne, så jeg synes, det var rigtig godt. Så hvad tænkte du over det her med? Tænkte du over, om fans ville blive sure, eller hvad dine holdkammerater ville sige? Ej, det tænker jeg ikke så meget på. Altså, dem, der kommenterede alt det der, dem kan jeg kun grine af. Så har du oplevet noget på de sociale medier, sådan ubehageligt? Ja, kun på det opslag, jeg har lagt op på Instagram, men jeg kan kun grine af dem.
Så det er ikke noget, der har gået der synderligt meget på? Nej, slet ikke. Hvad, altså, i Brøndby havde jo for nogle år siden sådan en historie om, at der ikke var ikke så mange talenter, som nåede igennem til førsteholdet. Er det ændret nu sådan i unge spillers mindset, at der er nu mulighed for at komme ind og spille Superliga i Brøndby, hvis man gør det godt? Ja, det er ændret 100%. Vi kan jo se for eksempel en som Jesper Lindstrøm, som spiller i Frankfurt nu. Han har jo været helt fantastisk. Altså, det var også bare Mads Hermansen. Jeg kender en masse af spillere. Så ja. Betyder det også noget for dit valg at skifte til Brøndby? Ja, 100%. Altså, selvfølgelig vil jeg jo gerne prøve at slå igennem i Superligaen. Så ja, det var også bare... Det var... Ja. Og nu fik du sagt indledningsvis, at du har faldet godt til herude og så videre. Du er jo en del af en meget talentfuld overgang på U17-holdet, eller to talentfulde overgange, 05'erne og 06'erne. Hvordan har det været at komme ind og være en del, altså i en stor hold, en stor truppe også? Det har været helt fint faktisk. Jeg synes ikke, der har været det store problemer. Også bare 06'erne, de er også så godt imod mig, selvom jeg ikke kender nogen af dem. Måske lige et par stykker, men dem jeg ikke kender, jeg synes, de har været søde imod mig. Og hvad har du sat dig nogle mål sådan for din første sæson i Brøndby? I hvert fald rigtig mange minutter mål, spille godt med holdet, og så må vi se, hvad der sker. Nu scorede du dit første mål her i weekenden. Var det dejligt? Ja, det var en rigtig dejlig følelse at kunne score i en gul trøje. Hvilke punkter har du sat for din udvikling, som du gerne vil blive bedre til her i den kommende tid? I hvert fald... Der skal jeg virke, at når jeg ikke har bolden, skal jeg få meget mere bevægelse på, og ikke blive alt for stillestående. Ja. Har det været meget anderledes rent taktisk i forhold til, hvad du har været vant til, eller er det meget sådan? Nej, ja, det har været meget, meget forskelligt. I FCK er der meget struktur over tingene. Her i Brøndby er der meget mere power og bare skubbe frem i presset, så det skal jeg også lige vende mig til. Men er det noget, der passer dig godt? Ja, det passer mig rigtig godt. Bare frem i det. Power, det hele, det er bare, det virker rigtig godt. Hvordan ser du, altså nu taler du om, at der er blevet lagt en god plan for dig her i Brøndby. Kan du sådan komme lidt nærmere på, hvad den er? Fordi det er jo, det er en ret stor transfer for Brøndby at hente et stort talent i FCK. Så du må virkelig føle, at de tror på dig herude. Ja, altså jeg føler, at de tror rigtig meget på mig, så det er også det, man skal have tillid mellem begge parter. Og det synes jeg, der er, så det er rigtig fedt. Så hvordan hvis du kan skrive din udvikling i Brøndby, som du bare håber på, den går, hvordan forestiller du dig så, at det bliver? Så selvfølgelig at komme i gang her på U17, og så må vi håbe, at jeg bliver rykket op på U19, spille nogle reservekampe, og så måske træne med Superligaen et par gange eller noget. Det kunne være fedt. Og er der nogen fra holdet, sådan, som du har været... meget imponeret af, som har taget sig godt af dig, eller hvem var det, du kendte i forvejen? Er der nogen, sådan, der har gjort, at du er kommet godt ind i det her? Ja, der er mange. Der er altså, næsten alle 05'erne, de har taget rigtig godt imod mig. Jeg kender i hvert fald alle sammen, tror jeg. Altså, det har været rigtig fedt at komme ind. Og du er også lige blevet udtaget til U16, ja. Landsholdet. Hvad betyder det for dig også? Og være med i sådan de bedste talentesamlinger. Det er selvfølgelig også rigtig fedt, og ja, sådan, det er bare sådan, det skal være. Er det et mål for dig, eller er det bare en ekstra ting, der falder ned i? Ja, det er selvfølgelig et ekstra mål. Det betyder vel også noget for en at blive udtaget til sådan noget, så det er rigtig fedt. Det der mål, du scorede, de første Brøndby-mål, altså, er du en midtbanespiller, som altså, Hvad ligger du normalt på en sæson? Er det sådan noget 2, 5, 10 mål? Altså... Jeg ligger omkring 6-7 mål, 7-8 mål deromkring. Og assist, er det nogenlunde lige så mange? Eller? Ja, hvis ikke. Vi er godt deroppe, i hvert fald deroppe. Hvis ikke mere. Så det er mere, du er mere 8 og 10'er, end du er 6'er, eller hvad? Ja, 100%. Ja. Hvordan ser du sådan din... Altså... Hvis du skal se på den her sæson, er det så ser du så gode muligheder for at spille fast, fordi I er jo rigtig mange dygtige spillere. Ja, altså jeg vil selvfølgelig håbe på, at jeg vil kunne spille mig fast på holdet, selvom der også er så mange rigtig gode andre spillere, så vil jeg selvfølgelig håbe på, at jeg kan slå mig fast den på holdet. Og hvad har Brøndby sagt til skiftet til Brøndby? Han har bare sagt det er godt. Altså jeg skal gøre det, jeg synes er bedst for mig selv, og hvis jeg er glad for det, så er det bare
så er det sådan, det skal være. Så han støtter dig, og familien støtter dig? Ja, 100%. Og har du hørt fra mange Brøndby-fans, efter du skifter herud? Ja, i hvert fald på opslaget, der har jeg set mange dejlige kommentarer, så det er bare rigtig taknemmelig og glad for. Og nu er det bare, hvad er målsætningen? I er kommet godt fra start i sæsonen med 2 sejre i 2 kampe. Mm. Hvad er målet? Guld? Skal du vinde guld igen? 100% guld igen. Det er det, vi går efter. Godt, tak for det nu. Tak skal du have.